dags YouTube. Det er til AK Dolle DK. Ja, jeg skal lige vende mig til mit nye navn. Til AK Dolle DK. Ja. Ja, i dag spiller vi lidt Grand Theft Auto IV. Ja, GTA IV. Og det lagger lidt, men jeg synes ikke det lagger, men det er selvfølgelig nogen, der synes. Så ja. Jeg har brugt en snydekode til liv og våben, men ja, det er mig altså. Nej, for helvede, man går nu ikke skal plukke den ned. Helvede smadrer en kraft af vores mobil. Det var da godt ramt ham lige i hovedet. Lige der. Prøv at se. Du. Han smadrer den faktisk ikke så meget. Ja. Ja, vi skal bare køre lidt rundt alene og sådan, ja, så ja. Lave nogle fede tricks, snak lidt. Ja, det er en ny kanal, ja. Jeg tror, jeg kommer til at uploade tit på den. Ja, jeg har haft en kanal før, det var Alleballe.dk. Der var en, der havde det navn, og det havde jeg så ikke kigget før jeg uploadede videoer og fik subscribers og sådan, så det er jeg meget ked af, men så kan det jo gå. Men ja, vi skal bare køre lidt rundt. Jeg er ikke særlig god til at køre bil. Så ja. Og mine videoer, de bliver nok på 15 minutter eller andet. Det er på, hvor meget jeg kan uploade videoen. Hvis jeg laver en film på 20 minutter, så jeg kun kan uploade videoer, der er 15 minutter. Det kommer lidt an på accounten, eller hvad fuck det nu er. Og ja, jeg bander lidt nogle gange, det må jeg virkelig undskylde, jeg prøver at lade være. Ja, en dårlig vane. Men jeg ved ikke, om der kommer nogle vlogs op på kanalen. Vlogs. Og hvis det hedder det, ved jeg sgu ikke, altså. Men ja. Fuck. Haha. Så kan jeg stå for politi efter sig op. Ja. Pløv lidt noget om manden. Så det her afsnit, det handler bare om plukke folk ned, dræbe dem, altså. Ja, fuck. Nu er politi efter os. Så kom det sjovt. Ja. Men jeg ved ikke, om I kan lide sådan en film, der bliver klippet rigtig meget i. Det har set for eksempel Gagsby Gamings videoer, hvor han sådan klipper i de her vlogs der. Jeg ved ikke hvorfor, men ja. Plukker, man. Hvad for det? Og væk, du skal lige den skalle. Og jeg er ikke så god til at ramme med våben og sådan noget. Så vil jeg plukke ham herovre. Ja, det kan vi. Der kommer flyvende. Og satan. Det er nu for satan, altså. Der! Nej. Altså, fuck. Der er seriøst bare. Sådan, nu styrter den. Nej, gør den ikke. For helvede, man død sgu da fucking helikopter.
Ja, her, når jeg filmer her, der er altid timer på. Okay, nu gider jeg det ikke mere, nu får den altså bare med en bazooka. Søs! Nu er det så nemmere, jeg tror. Hold da kæft. Ja, ses, bitches. Ja, der sagde jeg godt nok lige bitches, undskyld. Så jeg skal i hvert fald ned. Ja. Så står bare en mail ligesom. Ja. Men jeps. Så skal jeg mobilen på. Så jeg skulle lige en kode til liv og sådan noget. Ha, for satan. Animal. Prøv mig, mens han dør. Haha. Der var bare griner. Så ramte jeg ham ikke. Jeg havde ellers chancen lige før, men der... Jo, jeg sådan... For helvede, mand. Så man skulle heller ikke flere skud. Jeg ved godt, den ikke kommer. Jeg har seriøst bare med at dø, men jeg gider ikke mere om det fucking crap. Og jeg får seriøst bare med en bazooka en gang til. Please. Der er både sådan nogle vogne der. Ses. Det var bare en håndgranat. Boom. Skal du virkelig også stå på hvad flavor så? Jeg skal være troligt, mand. Spil. Helvede, mand. Kom frem med den. Så når man det fucking. Vender den. Nej. Ses. Boom. Nå for satan. Det er sgu bare sjovt det her. Og jeg tror det her afsnit det går kun ud på at dræbe politimænd, altså. Nej, man kan ikke ramme herfra. Jo, jeg kan. Sådan. Med liv. Hvor kommer den fra? Fuck, den flyver hurtigt, mand. Ja, der kommer til at være lidt forskelligt på kanalen. Ticket, måske ticket og sådan noget, men ja. Så for satan, der fik jeg sgu ham, der fløj i helikopter. Ja, der sprang den. Nu ser vi. Almost perfect lige her, ikke også? Så, vi fik skrum.
Det skulle bare sjovt. Dårligt. Der var i hvert fald en af dem, der fløj. Ja, lige der. Jeg er ikke bedre end bare nogle gode granatkast. Ja, men jeg tror, jeg kom til at spille med nogle andre på kanalen, så... Jamen, han falder godt nok om kul, men det er da helt vildt. Se, men han falder sgu da bare rundt. Der flyver han flyver der rundt. Se, man, han flyver bare ind. Hej. Om det bliver så fed video der. Så jeg synes, jeg mister liv nu. Det er så rigtig smart. Ej, jeg er tæt på. Vi tager sgu bare med sniper. Så. Der fløj der i hvert fald en mand lige herovre. Det bliver sgu et sjovt afsnit der. Sjovere end jeg troede. Det sidste af slutningen, der tror jeg faktisk bare, jeg vil køre ned med den her pil bare midt i det hele bare. Halløj, så gå der væk, mand. Det er det hele. Du skal bare vælge rundt, du skal. Ja, kom nu, yes. What the fuck, han endte op bag skiltet der. Du var lige må råbe de et eller andet. Det er ikke det gode ting, jeg skal. Nå, han døde. Du får en ny lille gæst med i lejen. Så, der følger bare for en mand. Tænk mig den der faldt ned bare bræk nakken, mand. Eller et eller andet bare... Altså bare styrt sammen. Ej, vi skal have noget mere liv. Og så der er på et tidspunkt, så laver sådan, hvor jeg klarer missioner. Selvom jeg er ikke så meget for at klare missioner. Vi skal sgu have lidt sjov i gaden nu, mand. Bare grin. Lang tid det var. Ja, den ligger lige der. Du kan sgu godt sige farvel til dit liv, du vil, mand. Jamen der, han er i hvert fald ude. Men for helvede, mand. Men ja, jeg tror sgu, det er alt for den her gang. Det var til AK, wait, det var til AK-dolle.dk. Han siger ses alle sammen.